midler i brug for at få Julie til at stråle. Jeg kan godt lide, at det er en blanding af pop og en blanding af... Kommer der lige en taxa? Kommer lige 2 sekunder. Julie og jeg sad i studiet forleden dag og kiggede videoer igennem med koncerter, og så så vi Katy Perry med den her Rhinestone-mikrofon. Det kan godt tænke mig at overraske min sangerinde Julie med sådan en mikrofon, som hun altid gerne vil synge i. Hun kan godt lide mig. Hej, det er Nicolaj. Jamen, jeg prøver videre. Vil du have kaffe? Nej, der er jeg ikke endnu. Katy Perry-sangen er nutidens I Will Always Love You med Whitney Houston. Sådan har jeg det virkelig, sådan sværhedsgradsmæssigt. Jeg synes virkelig, den er svær. Når man bliver presset lidt på den gode måde, så kan man også byde nogle ting, som er større end en selv. Jeg synes ikke, Julie har fået nok modspil, og det her har de her 5 minutter tilbage til at prøve at give hende. Og det kan godt være, at det ikke er helt fair, at jeg selv udsætter dig for det her i finalen. Vi behøver ikke at være bedste venner eller bedste veninder eller noget som helst. Vi skal arbejde og få nogle resultater, så hun kan blive glad for at have været med i det her. Det giver mening, at den her uge, der kæmper man altså røven med bukserne. Jeg kan mærke, at nu er det ved at være nu, jeg skal virkelig vise, hvad mener jeg, og hvad vil jeg gerne ud med. Jeg synes, hun er helt vildt professionel og mega fokuseret. Og det er helt vildt med, og jeg ville ønske, at jeg komme til at arbejde med hende musikalsk senere i livet. Tak. Jeg går ikke så meget op i glimmer og sådan nogle ting, som Julie gør. Jeg går lige op i guitar. Ej, jeg tænker, det er ikke noget, du får, det er noget, du lukker. Oh my god! Du kan godt se, det holder, ikke? Jo. Fuck, det er cool. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the room, wanting to start again? Do you ever feel so paper-thin, like a house of cards when both are caving in? Do you ever feel already very deep, 6 feet under the street, but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you? This there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Just on the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go up, up, up. As you shoot across the sky. Ignite the light and let it shine. Just on the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go up, up, up. As you shine across the sky. Det her var Nicolaj Sten og Julie Bjerres sidste finalesang, og du ser heldigvis ud, som om man nåede det. Ja! Gjorde den noget godt, den der mikrofon? Den gjorde rigtig meget. Den gjorde nærmest helt forskellen, ikke? Næsten. Nicolaj Nørlund.